walking with the ghost. Hej os alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag skal jeg spille Minecraft Survival Games på MCSK, og det er på mappet Turbulence, eller hedder ikke Turbulence, eller jeg kalder det bare Turbulence. Jeg ved egentlig ikke hvorfor, men det er bare en bane, hvor jeg har sagt det så mange gange. Så ja. Og jeg har faktisk lige det var en rigtig dårlig start, jeg ved egentlig ikke lige, hvad jeg lavede der. Men jeg har et topic, jeg lige snakker om i den her video. Og det er, at jeg har lavet en video i går, den når de fleste nok ikke kan se. Men jeg lavede en video i går, og det var fordi, at den lagde jeg ud i går, men så bagefter jeg havde lagt den ud, så jeg så videoen igennem en gang til, efter jeg havde redigeret den og sådan noget. Så var det, at jeg lagde mærke til, at jeg bare glemmer ham der. Så lagde jeg mærke til, at jeg laggede på recording. Og der var også en fejl i videoen, jeg kom til at lave. In this place, your embrace created my space. Yeah, but you're breaking my space. I'm tired of your face. You're breaking my space. My space, we face to face, and it's my space.